Hej, velkommen. Tak skal du have. Hvad er din holdning til børnesoldater? Jamen, jeg kender jo ikke sådan nogen, kan man sige. Så jeg har ikke nogen sådan tæt ind på livet, så det er svært at have en holdning til det. Men jeg tænker da umiddelbart, det var bedre, at de måske gik i skole og tog en uddannelse. Hvorfor vil det være bedre? Jeg tænker ikke nødvendigvis, det er det, de helst vil selv. Og løbe rundt og lege krig, sådan for alvor. Så måske vil de tjene allerbedst, hvis de kunne være med til at bygge verden op, i stedet for at rive den ned. Okay. Hvad er din holdning så til børns vilkår i det hele taget? Min holdning til børns vilkår er vel, at de er meget forskellige. Og at de vilkår, vi har her i Danmark, at dem kan man for så vidt være ret taknemmelig over. Selvom der selvfølgelig også er nogen, der har problemer og har det godt og mindre godt, så kunne det være meget værre at sidde heroppe og tro, at børn i andre lande er sådan dårligere børn, fordi de ender som børnesoldater for eksempel. Det er måske lidt naivt at tro, at de nødvendigvis er specielt forskellige for os, bare fordi de laver nogle ting, som er fuldstændig fremmede for os, og som vi måske er svært ved at forstå. Hvordan synes du så, man skal nedkæmpe problemet? Ja. Jamen, hvor kommer problemet fra? Det kommer vel fra fattigdom, korrupte regeringer og kaos og ballade, og så vokser den slags ud, og det er nogle ret store skridt, man skal tage for at løse den slags problemer. Men det er nok ikke noget, man kan løse med krudt og kugler. Tak.